til nyhederne. I udsendelsen vil vi komme ind på, hvad der sker af store ting i Frankrig. Og til at fortælle os om de store nyheder, der sker i Frankrig, har vi Bjørn Aamand, som står i Frankrig og er klar til at rapportere til os. Og Bjørn, hvad kan du så fortælle os? Ja, som sagt, så befinder jeg mig jo i Paris, hvor den af Gud indsatte konge lige om lidt skal henrettes. Det sker om sådan cirka 5-10 glas tid. Det er, hvad der sker hernede lige nu. Men hvorfor er det, at franske folk har valgt at drikke deres egen konge? Jamen, der er jo mange grunde til, at franskmændene de er blevet nødt til at tage den her drastiske beslutning. Det hele det begynder som sådan ved stændermødet i Versailles, hvor kongen han i princippet mister al sin magt til tredje standen, som opretter den her nationalforsamling, som gør, at de får en suverænitet. Og borgerskabet, de er blevet træt af adelen, de er blevet træt af de gejstlige, de er blevet træt af, at de bruger alle borgerskabet penge, for det er jo borgerskabet, der tjener pengene hernede. Det er blandt andet klager over, det er de høje salgsskatter, som de må betale, og de afgifter, der hører med. Og så er det overpriserne for at få malet korn. Og generelt så er de bare utilfredse med at være borger. Det lyder fair nok, men kan man snakke om, at folk decideret har stukket en kniv i ryggen på deres konge? Om de stikker en kniv i ryggen på ham, de hugger i hvert fald hans hoved af. Men det franskmændene, de egentlig stiller spørgsmålstegn ved, det er det franske styre. Og det er derfor, vi ser den revolution, som er i gang hernede i Frankrig lige nu. Og altså, vi har set den allerede tilbage fra 89, hvor vi blandt andet har Pariser-revolutionen, som finder sted. Adelen blev splittet. Nogle går med tredje standen, andre går med kongen og får ham til at samle sin livgarden og sine lejesoldater. En flok pariser samler sig foran slottet Palais Royal og Camille de Meuse, hvor vi blandt andet fik denne udtalelse. Nous, ils ne voulons plus bien. C'est fini. Flere folkemængder mødes. Den 14. juli trænger en stor en af dem ind i den gamle Bastille-fængsel. Her fandtes der flere våben og store mængder af krudt, der skulle bruges til musketererne. Den vagthavende deling i Bastillen forsøgte forgæves at holde angriberne ude. Det hjalp dog ikke, og mængden strømmede ind. Den vagthavende officer, Marcel Delaunay, blev reddet ud på gaden, banket, stukket, og hans hoved blev skåret af og sat på spyd, hvorefter man parerede rundt med den i gaderne. Frankrig er i uro. Det må nu tjekke notre droit. Procédez-vous til ça? Ja, og det er så alle de stridigheder, der fører til kongens flugtforsøg i 1791. Og med mig i studiet, der har jeg Peter Thorvaldsen, som er Frankrig-kender. Og kan du prøve at fortælle os lidt mere om det? Ja, altså i 1789, der kommer også den her menneskerettighedserklæring i Frankrig, der ligesom giver de almene borgere nogle mere lige rettigheder i forhold til resten af Frankrig. Og i 1791, der får man så også en forfatning, der gør Frankrig til et konstitutionelt monarki, og som samtidig fører kirken ind under staten og fratager al kirkens ejendom. Den kommer simpelthen over til staten. Og det første med lige rettigheder og konstitutionelt monarki, det tror jeg egentlig, det er der mange franskmænd, der er glade for. Men alt det her med at fratage kirken dens ejendom og sådan noget, det var der ikke lige så stor enighed om, at det var godt. Det skabte altså nogle stridigheder i det franske samfund. Og det er også noget af det, vi ser udtryk nu med henrettelsen af kongen. Altså, de kan simpelthen ikke rigtig blive enige, og så ender det i et blodbad som det her. Ja, Bjørn, nu har vi jo hørt Peter snakke om splittelse i landet. Er det noget, du har kunnet mærke? Jamen, der er der meget splittelse her i Frankrig. Det er, altså, der er jo sådan noget som sans-culotterne, det er sådan primært håndværkere og småhandlende. Og de er gået mod kongen, de har fået ham suspenderet. De stormer fængsler. Det er for også dræbt nogle af de indsatte. Og så siger de, at de kæmper mod landets indre fjender. Og for at beskytte sig mod de ydre, altså de store magter, som der nu tror Frankrig. Så det er ren splittelse hernede i Frankrig. Nu kan jeg høre, at der sker noget med os. Nej, Bjørn, kan du fortælle os, hvad der sker? Ja, det begynder at gå lidt amok hernede. Der er en masse mennesker, der er støvnet sammen, fordi kongen, han skal til at henrettes. De 5 timeglas, de er gået herop til højre for mig. Der er kongen netop nu i gang med at skulle sige sin aller sidste ord, før han bliver guillotineret.
mais ménagez, s'il vous plaît. Ja, det var så alt her fra Frankrig af. Kongen han er død. Nu til at